Optager du? Optager du? Hun kan ikke se den. What? Der. Den fandt den. Godt, Flora. Kom, Sofie. Hop. Lav din berømte bombe. Kom, Sofie. Kom så. Kom så. Du bliver... Nej, det er min pen. Nej. Væk. Er I klar? Nej. 1, 2, 3. Nu! Så, Nicolaj, kast den. Du skal ikke snyde dem. Man skal ikke snyde dem. Og så videre. Bum! Efter. I tager mig, mand. Hop nu, Fie. Efter. Lav din bombe. Nu er venstre. Det derovre. Ja. Står bare ikke her. Nej, her. Kom ind. Flora. Kom her. Herover. Tilbage. Du kom for langt ud, Flora. Kom så herind. Kom så. Her. Herover. Herover. Flora, kom nu ind. Kom. Jeg må tage en gang. Nej, vi skal lige vente lidt. Flora, se her. Slager du, Flora? Kom. Jeg vil gå på vandet. Derovre, Flora. Hvad så kommer en fisk forbi mig? Flora. Ja.